Lad os alle bede. Herre Jesus Kristus, aldrig, aldrig er vi kommet forgæves til dig. Det gør vi heller ikke nu, når vi beder om, at du vil føre os ind i skriftens rigdom og forunderlige verden. Din verden, dit evangelium, din rigdom og fylde. Herre, før os ind gennem dit ord, i din frelse igen og igen. Vi beder dig om, at du vil åbne vort hjertes øje, en stadig modtagelse af rigdommen og fylden og glæden i dig. Gør det, Herre Jesus, så vi bliver hjulpet også gennem det liv, som indimellem kan være utrolig svært. Herre, vi takker dig for, at kortets ord er din kraft, og den kraft når ind i alt. Og vi beder om, at vi må se det ved din ånd. Amen. Vi skal høre det hellige evangelium på tredje søndag efter påske. Står hos evangelisten Johannes kapitel 16, vers 16-22. Jesus sagde, en kort tid, så ser I mig ikke længere, og er der en kort tid, så skal I se mig. Da sagde nogle af hans disciple til hinanden, hvad er meningen med det, han siger til os? En kort tid, så ser I mig ikke. Og er der en kort tid, så skal I se mig. Og jeg går til faderen. De sagde altså, hvad mener han med at sige en kort tid? Vi forstår ikke, hvad han taler om. Jesus vidste, at de ville spørge ham, og han sagde til dem, I spørger hinanden, hvad jeg mente, da jeg sagde, en kort tid, så ser I mig ikke, og er der en kort tid, så skal I se mig. Sandelig, sandelig, siger jeg jer, I skal græde og klage, men verden skal glæde sig. I skal sørge, men jeres sorg skal blive til glæde. Når kvinden skal føde, har hun det svært, fordi hendes time er kommet. Men når hun har født sit barn, husker hun ikke mere på sin trængsel at glæde over, at et menneske er født til verden. Også I sørger nu, men jeg skal se jer igen. Og da skal jeres hjerte glæde sig, og ingen skal tage jeres glæde fra jer. Amen. Da vi var sammen i tirsdag, så gennemgik de tre tekster til denne søndag, der blev det sagt, at jeg i dag skulle prædike over de sidste ord. Også I sørger nu, men jeg skal se jer igen. Og da skal jeres hjerte glæde sig, og ingen skal tage jeres glæde fra jer. Det synes jeg var en god opfordring. For hvor er det da et herligt vers. Et forunderligt rigt vers, der taler om en glæde, som de skal få ved, at Jesus ser dem, og en glæde, ingen kan tage fra dem. Hvis vi nu prøver at tænke det ind i den situation, disciplene er inde i, det er klart for dem, selvom Jesus har sagt det helt tydeligt, at han skal korsfæstes efter at have lidt, og han skal begraves, men han skal opstå på tredje dag. Det er som om deres sind er lukket for det. Men vi befinder os jo umiddelbart forud for, at det skal ske her
i det 16. kapitel. 17. kapitel her hos Johannes hører vi om Jesu ypperste præstlige bøn, og så begynder lidelseshistorien i det 18. kapitel følgende. Jesu lidelse, den er lige foran. Og der er de nok senere tænkt, det er jo rigtigt. Ikke mindst efter Jesu død. Åh, nu sørger vi. Vi møder det hos Kleofas og hans ven, da de går mod Emmaus, fyldt af sorg og bedrøvelse. For selvom de nu også har hørt, at nogle af kvinderne er kommet og sagt, at Jesus er opstået, så er det alligevel så stort. Så det kan ikke komme ind i deres hjerter, før skrifterne åbnes. Jeg vil gerne understrege det. Skrifterne åbnes, så kan du tro. Du kan ikke tro for det, du vil tro. Og du kan heller ikke tro for det, du ligesom tankemæssigt har hørt noget og forstået noget. Skrifterne må åbnes, og de skal må åbnes for dit hjerte. For det er med hjertet, man tror. Det er det med det indre, man tror. Og det er det afgørende. Men når vi nu tænker på Peter for eksempel, er det så sådan, at da han møder Jesus igen efter opstandelsen, så ser han Jesus, der ser ham, og fyldes han så af en glæde over det. Dybest set så svarede ja på det. Selvom jeg i første omgang må sige, at det bliver lidt anderledes for ham. Hvorfor? Fordi Jesus har en samtale med ham, han aldrig glemmer, og som ryster ham. Det er den samtale ved Genesarets sø, hvor Jesus tre gange spørger ham, om han elsker ham. Ja, vi hører en år, at Peter bliver bedrøvet over det. Han bliver jo ikke glad over det. Det gør ham inderlig, inderlig ondt. Men det fører Peter ind i en erkendelse, der er utrolig vigtig. Jeg vil gerne sige lidt om noget, jeg mener, der er dybt ulykkelig i dag. Det er, at nogen har den opfattelse, at når vi møder Guds ord og Jesu tale, så skal vi blive glade. Og hvis vi ikke bliver det, så er der noget galt. Så er der noget galt med prædikanten. Så har han ikke forstået evangeliet. Den opfattelse er forkert. Når vi møder Jesus og Guds ord, så møder vi sandheden. Og sandheden er også den, at du og jeg kan komme ind i åndelige kriser i vort liv, der ender med at føre os ind i fortabelsen. Og den vej er Peter begyndt på. Hvorfor? Jo, for hvis du ser en menighed som Efesermenigheden, vi hører om den i Johannes Åbenbaring kapitel 2, så er der utrolig meget godt at sige om den menighed. Og blandt andet det, at den har prøvet dem, der ikke er apostle, og prøvet dem på Guds ord, og der har man fundet ud af virkeligheden om disse falske apostle. Man har fundet ud af, at de lyver. Man har også udholdenhed, og man har døjet meget ondt for Jesu navns skyld. Og der kan du tænke på, hvor mange i dag i Mellemøsten, Korea, i Afrika, som lider forfærdeligt for Jesu navns skyld. Er Jesus så ikke den, der kommer med bare trøst til dem? Det er langt fra sikkert. For midt ind i det, kan man
have mistet den første kærlighed. Den første kærlighed. Og hvad betyder det? Det betyder, at der er noget galt i forholdet mellem mig og Jesus. Og der er noget galt med min kærlighed til ham. Er det forkert, når man har en underlig fornemmelse ind i kristenheden, at her er der et ord, vi trænger til at høre. Du trænger til at høre. Kærlighed til Jesus. Hvordan er det med den? Det er jo sådan for en præst, i hvert fald var det sådan tidligere, hvor præsten skulle male. Og det har jeg sådan set gjort som ganske ung. Jeg bagefter tænker, at du er godt nok ung, du sidder der og skal male. Men desværre var det jo sådan, at mange af dem, jeg skulle male for, de var yngre end mig selv. Det gik ikke for dem. Der lærte jeg en ting. Hvis der ikke er kærlighed fra begge sider, så går det ikke. Det gør det ikke menneskeligt, og det gør det ikke åndeligt. Det er virkeligheden. Hvis du ikke elsker Jesus, så mister du ham. For kærligheden er det fuldkomne bånd. Det er sandt, at vi frelses ved troen alene. Men der er en død tro, der er uden kærlighed. Der er en død tro, der ikke gør noget ved dig. Der er en død tro, der ikke får dig til at elske. Elske din frelser. Så har du dette underlige, kolde forhold til Jesus. Nå, det er ikke lang tid siden, jeg var til et ungdomsmøde, hvor jeg talte. Og så var der vidnesbyrd derefter. Og der var der en, der stod op og gav udtryk for sin frustration over Jesus. Det er sådan en oplevelse, som jeg noget svært ved rigtig overstå af mig. Men vedkommende, hvis du spurgte om vedkommende troede var frelst, det var jeg selvfølgelig. Du har mistet din første kærlighed, sagde til mig. Det er det, Peter er i gang med. Miste sin første kærlighed. Og der tror jeg, der er én ting, der er vigtig. Det er, at du der er klar over, at du er ved at miste den. At du gør det klart, at det at være klar over det, det er meget vigtigt. For det kan være, at jeg så skal omvende mig, og det skal du, omvende dig til din første kærlighed. Det er det, du møder i forhold til menigheden i Sardes, at de skal omvende sig til begyndelsen, til som det var i begyndelsen. Og så er der mange af jer, der måske siger, åh herre, jeg er ked af det, du siger her, for jeg synes, det er så svært at finde kærligheden til Jesus. Hvad skal jeg da gøre? Min mor sang en enkelt sang. Hun har sunget mange sange ind i vores hjerter. Ikke sådan, at vi skulle lære dem, men hun gik og sang dem for sig selv, så hørte vi dem gang på gang. Og så lærte man efterhånden. Og en af dem stod der. Og om du skulle kønne se min kærlighed til dig, så mind mig om Getsemane og hvad du led for mig.
Johannes evangeliet, der er der fire åbenbaringer af Jesus efter opstandelsen. Den første er der, hvor han viser sig for Maria Magdalene. Den næste, det er der, hvor disciplene er sammen, uden Thomas er med. Og Jesus kommer til dem inde bag de lukkede døre. Og den tredje, det er der, hvor Thomas er med. Den samme forsamling, men Thomas er sammen med dem nu. Og den sidste, det er så den ved Genesarets sø. Der er de åbenbaringer. Og der kan jeg ikke lade være med at tænke på den kærlighed, som du møder hos Maria Magdalene. Det er den første. Det var jo en besat kvinde, som Jesus havde uddrevet de onde ånder af. Og du vil sige, tror jeg, hvis du mødte hende, det er en helt ude fra kanten, som her er vundet for troen på Jesus. Jeg ved heller ikke rigtigt, hvor meget hun har haft af forståelse. Jeg tror jo reelt, at disciplerne, de der blev undervist af Jesus i 3 år, de havde en med betydelig forståelse for ordet og for det gamle testamente, som Jesus havde udlagt for dem. De kunne gøre rede for mange, mange ting. Hvor meget Maria Magdalene har kunne gøre rede for, ved jeg ikke. Men jeg ved en ting, at da de andre kommer og ser, at graven er tom, så går de hjem igen. Men denne kvinde, hun ser også, at graven er tom. Men hun bliver der. Hun bliver ved graven. Hvorfor? Det gør hun, fordi hun har mødt en, der elskede hende på en måde, som ingen anden har elsket. Og det betyder jo utroligt. Du kender måske lidt til det. Jeg havde haft en begravelse, så gik jeg sammen med datteren, det var hendes far, der var begravet, så gik jeg sammen med hende der fra graven. Og så siger hun til mig, at nu bliver det anderledes. Ja, tænkte jeg, det bliver jo anderledes. Og tænkte, hvad tænker hun på? Så tilføjede hun. Nu er det menneske ikke længere, som elskede mig, som jeg var. Jeg har aldrig kunne glemme det. Hvorfor har jeg ikke kunne glemme det? Jeg kender en frelser, der elsker mig, som jeg er. Helt som jeg er. Uden forbedringsprojekter af nogen art. Og jeg kender en frelser, der gik i døden for mig. Når man mister ham, du, så går man ikke ind. Så bliver man ved graven. For man er lammet over det, der er sket. For mig er der ingen tvivl om, at det, det gælder om for Jesus, det er nu at føre sine svigtende disciple ind i den første kærlighed. Og nu er jeg så ved den anden og den tredje åbenbaring. De har nemlig én ting til fælles, de to åbenbaringer. Det er, at Jesus viser sine navlemærkede hænder
og sin tid. Står så dejligt i Johannes 20, vers 19 og 20, at Jesus viser dem sine hænder og sin side. Og så står der i vers 20, og disciplene blev glade, da de så Herren. Jeg er så glad for, at dette med navlemærkerne står først, og at der ikke står, de så Jesus, og så blev de glade. Men der står, de så forsoningsmærkerne. De så de mærker, der betød, at han har taget mine synder fra mig og båret dem op på korsets træ. Hvad betød det? Det betød, at han selv blev forbandet af Gud. Hvorfor gjorde han det? Således elskede Gud. En forunderlig rigdom. Således elskede han. Han måtte have dig. Og det er jo det forunderlige. At møde ham. Der må have mig til himlen, fordi han elsker mig på en måde, som jeg ikke fatter og forstår. Men der er én ting, jeg kan mærke på mig selv. Det er, at 1. Johannes 4:19 er rigtig. Der står der, vi elsker, fordi han elskede os først. Jeg tænker jo, at når Peter, han står der, og Jesus spørger tre gange, og de har den samtale, så tænker jeg, at Peters liv rulles op. Trods at han tænker på, hvordan det var i begyndelsen af hans forhold til Jesus. Og så tror jeg også, han tænker, hvad skete der egentlig med mig? Og så tror jeg, han svarer, der skete det med mig, at jeg blev så optaget af mig selv. Det gjorde jeg. Jeg blev optaget af, hvordan jeg nu var. Ikke mindst i forhold til de andre. Jeg blev måske også optaget af, at jeg så, at jeg kunne sige det bedre end de andre. Det var mig, der sagde, du er Kristus, den levende Guds søn. Det var mig, Jesus sagde til, det har kød og blod ikke åbenbaret dig. Det er de ikke. Men min far, Gud selv, ved den hellige ånd. Altså hvis du og jeg i mødet med Jesus fik det at vide. Det er jo fantastiske ord. Og jeg tror også, han har kunnet fornemme, at når Jesus spørger til dem, vil I også gå bort, efter at alle har forladt ham, så at sige? Så svarer han, hvor skulle vi gå hen? Du har det evige livs ord. Det åbenbarer jo en fantastisk forståelse af, hvor det evige livs ord er. Også en utrolig indsigt i, at dette ord, det er det evige liv. Og der er jo ikke langt derfra over til det, at det at kende Jesus er det evige liv. Det er jo sandt. Peter ser det så klart. Tror du
ikke han også selv er klar over det. Men kender du det? At man fra at hjertets øje er vendt imod Jesus, og det at høre hans ord, og leve ved det ord, og være ham inderlig nær i ordet, til at gå over en tilværelse, hvor sindet bliver så fyldt af alt muligt andet. Og det er ikke sikkert, at det er hovmodet, som jeg her siger. Det kan også være bekymringerne, der vælter ind over dig, og du ikke kan tænke på andet end det. Åh, min ven, hvor er det godt, når Jesus møder os og vil tale med os og vil sige noget til dig. Og der mener jeg, at det er utrolig vigtigt, at du tænker på det, både når du er her, men også når du hjemme læser din Bibel, at det bliver sådan, at det bliver Herren, der taler med dig i skriften. Til rensagelse, men også til liv. At han får sagt til dig, lille ven, glem ikke navlemærkerne. Olafur Olufsson, som var præst her, før jeg kom, han fortalte noget, som jeg har nævnt tidligere, men det lever i mit sind. Det var en teologisk diskussion, som han deltog i op i Norge. Og du ved, når man er sammen, ikke sandt, og drøfter tingene i teologisk sammenhæng, en teologisk forening og sådan, har vi selv været i teologisk forening, så ved lidt om, hvordan det foregår. Der sætter man sig tilbage, og vi har vores synspunkter, ikke sandt? Og meninger om det ene og det andet, og det er jo interessant. Også at møde den der, det spilfægteri, som kommer ind i den sammenhæng. Men så sagde, det havde Olaf så siddet og hørt på. Og så rejste han sig op i forsamlingen. Og så sagde han, hvor er navlemærkerne? Der var nogen, der blev så vrede, så de sagde til ham, vær venlig at gå. Og så gik han ud. Hvor er navlemærkerne? Olad aldrig nogensinde. Korsets træ må gå af minde. Som dig frelsens fyrste bar. Men lad kors og død og smerte tale, råbe til mit hjerte, hvad min frelse kostede har. Hvorfor er det så vigtigt? Jo, for det her båndet bindes mellem dig og Jesus. Kærlighedens bånd, det bindes der. Og det er det forunderlige. Åh, hvor er det godt, at korset, det er dit hvilested. Men det bliver det kun, min ven, hvis det også er dit blivested. For det er ordet om korset. Der er Guds kraft. Det er det, vi frelses ved. Og det er det, vi bevares ved. Og det er det, der udruster os i tjenesten for Herren. Det er denne frelserkærlighed, forsonerkærlighed, som Jesus fører Peter ind i. Og så siger han, nu skal du være hyrde. Og så er der det mærkelige ved det, at selv det her, hvor Jesus står og spørger, der er han så gennemtrængt af kærlighed til ham. Han har jo fundet ham selv. Han har jo åbenbaret sig for ham selv. For han elsker ham med evig kærlighed. Og bliv nu hos din frelser, så længe, så du ikke er i tvivl om det. Der må du være. Der må du leve. I alt og gennem alt. Lad os
bede. Lov og pris og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du, som har været, er og altid bliver en sand treenig Gud. Højlovet fra første begyndelse nu og i al evighed. Herre Jesus, himlen er åben ved dit blod, ved dit offer, ved din forsoning. Og du ser fra den åbne himmel hver eneste af os. Og du ser, at vi er så beskæmmede, for vi synes, at vi gengælder din kærlighed så lidt. Og alligevel har vi et hjerte, der råber efter dig, der klynger sig til dig. Jesus, du er den eneste for os. Den eneste til liv og frelse og salighed. Jesus, du er vort alt. Vi takker dig. Vi tilbeder dig. Vi priser dig. Vi længes efter dig. Og det er vores bøn, Herre Jesus. Kom og kom snart. Og vi beder om, at vi alle må være rede og gå dig i møde. Du, vor elskede frelser, vor Herre, Konge og Gud. Så takker vi dig for, at vi må lægge hinanden i dine hænder. Be dig for behane kunne se i Etiopien, Herre, vær du hos dem og menigheden i Konso. Tak, at vi får lov at være med i tjenesten for dem. Og tak, også for de godt 20.000 kroner, som vi samlede ind her i påsken. Og tak, at vi får lov at sende dem og bede om, at din rige velsignelse må følge dem. Herre, vi beder om, at dit rige må komme. Velsign også vores venner i Bansko. Vi beder om, at du vil være hos dem med din nåde. Og vi beder for de kristne i Peru. Herre Jesus, tak at vi får lov til at lægge dem i dine hænder. Også i den situation, som vores missionærer er i. Vi beder om, at du vil styrke dem og holde dem oppe. Og tage al frygt og uro fra dem. Fordi de på mange måder kan være trængt og hører mange rygter af forskellig art. Herre, vi beder om, at du vil styrke og glæde ved din frelse. Beder også meget for Samuel og for Catherine, om du vil komme til dem og give dem alt, hvad de behøver. Herre, tak, at du er nær, og vi får lov til at være med i tjenesten. Også her i vores forsamling. Tak for hver en, der også yder en hjælpende hånd her i tjeneste for dig. Tak for den velsignelse, som du også derigennem møder os med. Og så takker vi dig, at vi må bede for vort land, bede om vækkelse og liv og frelse. Også bede for din kristenhed her. Å Herre, vi beder dig sådan om, at vi må blive fornyet dag for dag i troen på dig. Og så beder vi om, at du vil velsigne dem, der lytter til denne udsendelse, som vi også sender ud herfra. Her vil du være hos dem. Også dem, der har det svært med modgang, med anfægtelse, med sorg af forskellige arter, smerte. Også dem, der ikke kan se vej. Jesus, se dem. Lad dem møde dit blik, det blik, der ændrer alt for os. Og så beder vi om, at du vil velsigne vor dronning Margrethe den anden, prins Henrik, og hele det kongelige hus. Vi beder for Israels folk. Vi beder
for de mange forfulgte. Herre, kom du til dem i stor nåde. Vi beder om, at du vil føre dem ind i troens rigdom, i kærlighedens fylde for dit ansigt. Og så må du komme snart, Herre Jesus. Gør mig nu rede, gør mig nu rede. Rede ved aften, rede ved gry. At når du henter bruden, som venter, løft mig derop med dine i sky. Det beder vi i Jesu Kristi navn. Amen. Nu vil vi rejse os og modtage Herrens velsignelse. Må så vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Helligåndens samfund være og blive med os alle. Amen.